og så var vi ude i et vandløb, som var så mudret, at det var i hvert fald sådan lidt, okay, hvad sker der her? Deres kælderlokale var utrolig varmt. Firmaet vidste ikke, at eksisterede termisk kamera. Vi sparede en hel masse i elregningen. Nye teknikker og nye teknologier og nye metoder. Mega fed proces og mega spændende at lære det. Hej, what the fucker. Er du interesseret i at beskytte miljøet og sikre jordens fremtid? Vidste du, at man kan gøre det ved augmented reality, droneflyvning, netprøver og mikrometertest? Denne video er lavet i samarbejde med CBH Business. De har afdelingen Laboratorie og Miljø i Hillerød, hvor de uddanner miljøteknologer, der kan sikre vores klima og miljø. Men hvad er miljøteknologuddannelsen? Lad os undersøge det sammen. Hej Trine. Hej. Trine, du læser til miljøteknolog. Ja. Hvorfor valgte du den her uddannelse? Jamen, jeg vil jo gerne hjælpe virksomheder til at blive grønne. Ja. Ja, jeg synes, det er meget vigtigt, at de større virksomheder, tunge drenge, som man siger, der virkelig batter, hvis man skal ændre noget ved miljøet. Og vi har jo en klimakrise, så jeg synes, det kunne være super fedt at hjælpe virksomheder til at blive grønnere og vide, hvad det er, de skal gøre. Hvad går uddannelsen ud på lige præcis? Jamen, det er en toårig uddannelse, hvor man har 3 måneders praktik. Og så er det sådan, hvor man har temafag i stedet for helårsfag. Med hensyn til undervisningen, hvordan kan det se ud? Under NME, som er en forkortelse af natur- og miljøeffekter, der har vi været ude i å og vandløb, hvor vi har taget prøver. Vi har blandt andet fanget dyr, som vi så har samlet i sprit, og så har vi siddet med mikroskop. Og så skulle nøgledyrene, kalder man det. Det er sådan, hvor man skal se på, hvad det er helt præcis for et dyr, der er. Og for at finde ud af, hvad for et dyr, der er, så kan man også finde ud af, hvad for en tilstand vandløbet er i. Man er ikke kun i et klasseværelse og foran en bog. Man er også ude, og så har undervisningen, hvor vi er ude og besøge forskellige steder. Zoom er også blevet en del af undervisningsformen nu. Så det vil sige, at man skal ikke transportere sig i lang tid. Og ellers så er det gruppearbejde. Hvad er det mest gakkede ting, du har prøvet? Vi har altid vaders på, som går herop til. Og så var vi ude i et vandløb, som var så mudret, at bunden var væk. Først så rører min klassekammerat nummer 1 i. Præcis 2 sekunder efter hører jeg bare et plask mere, og så griner vi alle sammen. Fordi først var det et skrig et sted, og så var det et skrig et andet sted. Og den ene var kommet så langt ned, og vandet var kommet ned i vadersene. Jeg håber bare, at de kan finde ud af at svømme. Det kunne de godt, men det var i hvert fald sådan lidt, okay, hvad sker der her? Hej Brian. Hej. Du er underviser her på Miljøteknologuddannelsen. Hvad er det, dit arbejde består af? Jeg underviser miljøteknologstuderende i forskellige bæredygtighedsemner. En miljøteknologuddannelse er meget vigtig, fordi samfundsmæssigt bliver vi mere og mere fokuseret på miljø og bæredygtighed. Det stiller også krav på virksomheder, som skal sætte miljø i fokus. Så de skal forstå, hvor deres påvirkninger ligger, hvad de kan gøre for at minimere deres aftryk. Hvor og hvordan foregår en miljøteknologs arbejde? En miljøteknolog arbejder hands-on med forskellige aspekter af miljø og bæredygtighed. Det kan være alt fra at være ude og tage jordprøver og vandprøver, hvor man skal så teste for forurening, og se, hvor har en virksomhed påvirkninger på miljøet. Hej Amalie. Hej. Amalie, du er færdiguddannet miljøteknolog. Hvordan er det at være færdiguddannet og gå ud på job? Det der med at gå fra at lave skoleprojekter, som jo bare er tænkte eksempler eller cases, til egentlig at komme ud og bruge det i virkelige virksomheder, hvor der er folk, der betaler penge for det arbejde, jeg laver. Det har været en mega fed proces og mega spændende og lærerigt. Hvordan er det så, du bruger det, du har lært fra studiet af? Jeg arbejder som projektleder i en miljørådgivningsvirksomhed, der hedder DGE, hvor jeg sidder og hjælper små og mellemstore virksomheder med, hvordan de kan komme i gang med den grønne omstilling. Hvad er det bedste, du har taget med dig fra uddannelsen? Jeg lærte især på studiet, hvordan at grøn omstilling ikke behøver at være en kæmpe, kæmpe proces, man går igennem, men man også godt kan lave små ting for ligesom at bidrage til den grønne omstilling og til at gøre verden til et bedre sted. Jeg har siddet og hjulpet et teater med at finde ud af, hvor meget CO2 de kunne bespare ved at udskifte de batterier, de har i deres mikrofoner, fra engangsbatterier til genopladelige batterier. Og der kunne man så se, at de kunne minimere rigtig meget af deres CO2-forbrug. Okay. Og omkostningen ved det ville faktisk gå i nul inden for et år.
Så det var heller ikke, fordi det var en kæmpe investering. Jamen altså her på uddannelsen, der lærer man jo at tage jordprøver, og det bruger man, når man skal ud og kigge på nye grunde, om de er forurenet eller ej. Og så kan man finde ud af, om det her jord, det egentlig skal afskaffes på en bestemt måde, fordi der er nogle stoffer der i, som egentlig er sindssygt farlige. Det fede ved CBH Business og Miljøteknologuddannelsen, det er jo, at de hele tiden kigger på nye teknikker og nye teknologier og nye metoder, for ligesom at være meget in the beat og have fingeren på pulsen. Jeg har også set, at I underviser i droneflyvning. Alle vores studerende har mulighed for f.eks. at tage et dronecertifikat. En drone kan man allerede bruge til at lave bygningsinspektion eller broinspektion, hvor vi kan kigge på situationen fra luften og sikre, at ting er i orden. Så har jeg også noget med augmented reality. Vi bruger det augmented reality HoloLens-briller. Det bruger vi for eksempel, man kan tage ud på en mark, hvis man har rør, som man skal finde. Og man kan have locationen og rørene programmeret ind i HoloLens. Fordi det ikke er som virtual reality, hvor man blokerer for virkeligheden, så ser man både den virkelige verden, så man kan gå ud og kigge på marken og se rørene. Hvad er det noget af det vildeste, miljøteknologer har opdaget? Noget virkelig spændende, som vores studerende har opdaget, var, at vi var ude hos en virksomhed. Deres kælderlokale var utrolig varmt hele tiden. Men de vidste ikke hvorfor. Så de havde investeret i en aircondition-anlæg, som de brugte mange penge og tid på. Og så kom vores miljøteknologstuderende ud med vores termisk kamera, hvor de kunne måle varme. Og så opdagede, at det var et gulvvarmeanlæg ned under gulvet i deres kælder, som kørte på fuld drift hele tiden, som firmaet vidste ikke eksisterede. De vidste ikke, at det var her anlæg. Så fordi de kunne identificere det her problem, så sporede de tilbage og fandt ud af, hvor det var hen, og skruede ned for den, og lige pludselig sparede en hel masse i elregningen og for varme. Så man kan virkelig opdage sjove og spændende og vigtige ting. Men jeg synes, at komme ind på uddannelsen, at det er svært. Det synes jeg ikke. Skal man være bålig for at gå på den her uddannelse? For at komme ind på miljøteknologuddannelsen, så skal man have en basal naturvidenskabelig forståelse. Men man sidder ikke med hovedet i bøgerne og får en masse teori hele tiden. Okay. Vi arbejder meget praktisk med værktøj og den viden, vi får, så vi kan bruge det i en virkelig situation. Hvordan er det at være sammen med dine studiekammerater? Jeg synes, det har været rigtig godt. Atmosfæren her og studiet her er virkelig, virkelig skønt. Nogle gode lærere, og vi er en super god klasse, og vi hjælper alle sammen hinanden. Hvis der er noget, vi har brug for hjælp til, så spørger vi i Facebook-gruppen og sådan noget. Hvordan har du det med, at der er praktik på uddannelsen? Det synes jeg er mega fedt, fordi så får du lidt mere hands-on oplevelse af, hvad det er, du egentlig har lært. Og jeg endte så med at komme i praktik på Operaen, hvor jeg hjælper en lille virksomhed, der hedder Dansk Danseteater, til at måle jer på deres CO2-udledning. Fordi man også har praktikken på studiet, så bliver man klædt rigtig godt på til at komme ud på arbejdsmarkedet, fordi i praktikken, der får du lov til at følge dem, som sidder og arbejder med det, men det er ikke dig, ansvaret ligger på i sidste ende. Og vi har også haft praktikanter, studerende, som har praktikplads i udlandet. Okay. Så det er også mulighed for det. Trine, hvorfor skal man fokusere på at læse til miljøteknolog? Jamen det skal man, hvis man ligesom mig går virkelig op i miljøet. Mm. Og den her uddannelse, den gør virkelig noget, hvor du kan komme ind og hjælpe en virksomhed til at netop at blive grøn, og det synes jeg bare er virkelig, virkelig vigtigt. Grunden til, at man skal søge ind på miljøteknologuddannelsen, er, at man får rigtig meget viden og færdigheder, som man hurtigt kan omsætte til kompetencer. Og det er en forholdsvis kort uddannelse, hvor at selv på den korte tid kan man nå at lære rigtig meget, så man kan virkelig bidrage, når man kommer ud på arbejdsmarkedet. Ryan, hvorfor vil du opfordre unge til at læse til miljøteknologuddannelsen? Det er verdens bedste uddannelse. Hvis du interesserer dig for miljø og bæredygtighed og vil gøre noget godt for verden, når du er færdig, så skal du læse til miljøteknolog. Det er en sjov og spændende, praksisnær og erhvervsrettet uddannelse,
Det er en kort 2-årig uddannelse, hvor du får også praktikophold, så du kommer ud i en virkelig virksomhed og laver noget godt arbejde for dem. Vi har masser af case-arbejde. Du får en masse viden og værktøj, som du kan bruge til at løse miljøproblemer for virksomheder. Virksomhederne har brug for dig. Verden har brug for dig. Kloden har brug for dig. Så læs til miljøteknolog. Du bliver rigtig glad for det. Hvis du gerne vil vide mere om miljøteknologuddannelsen, så klik ind i beskrivelsesboksen. Der er et link. Fortæl mig, hvad du synes var mest interessant ved miljøteknologuddannelsen. Læg en kommentar i kommentarfeltet. Og fortæl mig, hvilke andre uddannelser du godt kunne tænke dig, jeg skulle lave en video om. Og så ses vi igen næste gang.